Hej YouTube, og goddag. I dag skal vi spille lidt Black Ops med... Det er mig, Hunter McFuck. Ja, Hunter McFuck. Skal spille lidt Black Ops med os der. Og det eneste Black Ops, det betyder i går, det er gå hen og skyde din ven i hovedet. Det er det, Hunter McFuck betyder. Ja, det er sådan set bare, at jeg er en dårlig camper. Ja. Ja. Jeg skulle jo finde på noget andet. Ja, Og ja, vi har også helt uventet Tobias med. Så faktisk hedder Crytex. Ja. Det fucker, mand. Hvad du kaldte mig? Jeg kaldte dig Tobias. Du kan tage det, mand. Det fucker, mand. Du kan tage det, mand. Luna, jeg tager lige min gamerhat på dig. Ja, du tager lige en gamerhat på. Og så fyrer jeg det. Han tager sin gamerhat på. Hvad for? Han skød. Nå, er det de der hvide der? Nej, for helvede, jeg har ikke. Nå, Michael Jackson, han skal. Nej, folkens. Han kunne aldrig finde på at spille Michael Jackson handsker. Du kunne faktisk råde i går. Den har været lort. Du er noget værd lort. Nej, Ej, sådan, det sagde jeg ikke. Hvad fuck? Nå. Gør du ikke? Jeg skulle lige til at skyde ham i panden. Wow! Bitch. Okay, Lasse, hvor er du henne? Jeg er sammen med en, der hedder Rakker. Sammen med Fassi. Der er du, Lasse. Nu kan jeg se dig. Hvad døde du lige? Lasse! Jeg kommer og henter dig, min ven. Hej, Hunter McFuck. Og klart nu, når vi nakker de fucking nakker. Au! Jeg blev nakket. De nak mig. Jeg nak deres mor. Det var den. Lasse herovre. Hvor er han? Perker. Fucking rakker, mand. Kom det her, de forbandede rakker. Hvor kan jeg ikke finde ham? Øj. Pas på. Og ved det? Nu hvor vi har hørt Hunter McFucks navn i går, så kan vi lige så godt sige det udelukkende for at sige fuck MacBook. Bare lige til I ved det. Oh my god, no. Ui. Hvad er det her lige for lidt lortevåben, jeg har fundet? Ja, mand. Fuck på, altså. Du der kender sådan et mega sjovt prologsted, man kan være. Hvorfor tænke? Ja, mand. Du har nogle bitches, mand. De skal bare skydes i panden. Hey! Jeg troede lige, han kunne være derinde. Men han døde af mig. Au, bagfra, mand. Fuck, så klamt. Der fucking perker. Han er forbandet perker, der bare ligger sådan noget, så snart der kommer lidt modstand. Så er der en eller anden idiot, der ikke gider at flytte sig. Jeg fik ham sgu da i fjeset. Ja, de bare har de har sådan en hjelm på dig så. Stop, I'm coming for you. Det er fucking nederen, der er sådan en sentry gun. Nå, det er vores. Ja, men det er nederen for dem. Okay. Det er det. Det er det. Og kan I høre sentry gun, hvad faktisk en sag? What the fuck? What the fuck? Det er Hunter McFuck. Wow, shit, Lasse, slap lige lidt af. Bitch! Ha, kill steal. Bitch. Granat! Løb for fuck, mand! Fuck virker min hoften væk. Hvem fuck er så ond og gør det mod mig? Vil I lige se delfinhack? Nej, mand, så skulle man lige til at lave delfinhack, og så kommer der bare en. Hvad er det der? Kom her, for.
Hacker som en delfin. Hacker delfin, man. Jeg hader ham. Seriøst, det er altid den samme, der dræber mig. Eller andre, de dør mig. Nej, men ham der deli, mand. Nej, det er ham, der Eller i hele fjeset, mand. Han er derovre. Hvorfor kalder man ham ikke delefjes, hva'? Han er inde i fjældet. Fuck you! Jeg må seriøst have det her våben, som jeg er lidt for nogen. Hvad er det for du? Sådan en lille maskingevær, nå. Er det Vector? Nå, det er det våben. Vector. Det har sådan et orange sigte, ikke? Nej, grønt sigte. Jeg kan virkelig se det. Må du se? Lasse, stå lige stille. Stå stille. Stå nu stille, din spasmiker. Stå nu stille. Stå nu stille, mand. Og skru med hjem igen. Ja. Ja, du har en Vector, din klovn, mand. Jeg har det samme. Skyd ham i fjeset. Kom, Lasse, vi går op og ruller ham. Jeg ruller dig. Han er ikke op. Han er gået. Jamen, den fucking perker, han går bare. Jeg fandt en eller anden random granat, så jeg headshotter den. Kom nu. Jeg vidste fucking ikke, at man kunne headshot, man. Fucking altså. Okay, nu tager jeg psykovåben. Hvor med psykovåben? Nej, så jeg kommer til at bytte med psykovåben ud. Så tager det bare Scorpion, jeg er ligeglad. De skal ned med nakken. Ja. Og så har man sådan en spasmiker og en økse her, man kan kaste efter noget. Okay, Tuna, vi vinder fucking stort. Fucking bøsse. Ham fylder i hjertet. Jeg er fucking dårlig, skal lige siges, mand. Kom nu, din lille... Jeg glæder mig til at få unlocket Scorpion. Den er syg i hovedet. Den er syg i hovedet. Ja, okay, jeg fik ham da. Bare fordi nogen skal hacke så meget. Nej. No way. Til alle jer, der hacker. Jeg hacker selv. Bare ikke her. Ej, fuck nu af. Så tager jeg bare det på. Ja, du hacker selv. Ja, i Minecraft en spasser. Det ved jeg sgu godt. Fordi ellers er det kedeligt at have Minecraft. Han er bare noob. Nope. Jeg finder der flere diamanter, end du gør. Ja, på grund af, at du har været lort til 10. Du er sådan der bazooka der havde scorende missiler. Jeg havde deres UAV lige på kornet. Men så vandt vi. Altså, det er godt. De fjæse. Altså, fuck det her. Altså, jeg var så tæt på at nakke ham. Ved I hvad jeg har glemt? Med Timeren. timer. Ja. Du skal selv gå ind og stoppe, eller hvad? Nej. Kom lad os, vi tager den der med bilen. Den er fucking Nuketown. Tag den. Jeg har ikke taget. Så sæt den til sådan. Ja. Okay. Vil du lade til, hvis jeg tjekker optag? En bane? Så er det 10 minutter. Hvis lige er en p-granat. Jeg kan fuck. Timer. Og det er DLC. Så skal jeg den der. One unlock token. Og der. Hvor fuck har jeg en timer hen på min telefon? Fuck det. Så er jeg ikke engang højt nok level til en Vector. Gang jeg gerne ville have noget, så er det lige her. Nå. Du kan spille lidt bare. Hvad hånd der, fuck? Okay, jeg har bare flere point, du har. Ja, okay, du har lige set dit level i forhold til. What the fuck i helvede, i kraft helvedes navn. Lol, jeg kan ikke spille Free for All. Så spiller vi da bare det her, ikke godt, Lasse? Tag den nederste. Den der. Ja, så er vi 4. Hvorfor tog jeg ikke random? Så det er godt noget at ændre det, synes jeg. Ja. Jeg siger det bare, men det er hvad i. Get the take
Random. Nu har du lige talt ind i spillet. Nej. Oj, det virkede. Jeg har lige taget den. Random. Fuck. Nej! Beklager. Vi er på samme hold. Eller jeg er YouTuber. Nej. Og så vil jeg meget godt lige give et skud ud til Crytex 0465. Du skylder mig stadig. Ja, jeg skylder dig ikke en skid, mand. Hey, hvad var det, jeg betalte dig for? Ikke en skid. Og det var især ikke for smule stoffer. YouTube. Ej. Ja, du skal nok få din YouTube og din intro. Og dit fraps. YouTube, vi hørte ikke noget. Jeg kan kun finde ud af at spille. Jeg kan ikke finde ud af at små rammer og sådan noget. Spil det eneste, jeg nu har til. Nej, Jeg bare lige kan lære mig med noget. Nu må du tage. det er til Lash, han kan finde ud af, hvor det har bryde. Ja. Men det kan jeg også finde ud af. Ja, men du var ikke så god til det. Jo, mand, jeg er mester. De andre, det skal jo sige. Ja, okay, vi har alle sammen prøvet til at sige. Han er ude Danmarksmester 2 år i træk. Jeg har ikke. Jeg har aldrig prøvet at kæmpe mod hende. Hallo, ved I hvorfor hun vandt? Hallo, ved I godt, hvorfor min far han tabte over Klem i sumodragt? Glenn i sumobrøddragt. Nej. Fordi at han ikke vandt. Fuck af! Må du altid ikke noget nemt. Jamen, Glenn han vandt faktisk over min far i sumodragt. Men når den lige er kommet ind, og så kommer der en eller anden pandakniver bare nok. Ja, men de snipper ind op i røven. Nå, så har man da lige skudt den i, hva'? Åh, man ligger på anden plads. Ja, fuck godt. Nej, hvor ligger... Ej, Hunter. Nå, lad os nu have skudt en endnu, mand. Nej, jeg kunne lige. Jeg skal faktisk komme den. Hey, kom med mig, men jeg kender det. Nej, du har ikke skudt nogen, så jeg skulle ikke følge med dig. Ja, men Lad os følge med mig. Jeg går hen til alle kældsene. jeg følger bare min ven. Jeg har ikke kraft af det. Og jeg er ikke din ven, eller hvad? Jeg følger på den. Hvis jeg ikke får assist, så smadrer vi shit. Au. Så er jeg gået til det. Så kan jeg se den her. Altså, jeg kastede ikke op den, men jeg kastede op. Okay, jeg kan se den. Noob. Kom og se, jeg våben. De har sådan en fucking maskine, ikke også? Det gør, at man ikke rigtig kan se noget. Det er Guardian. Det vil jeg fucking komme bare lidt ned i. Nej, jeg løber ikke ned i dem, mand. Jeg løber væk fra dem, mand. Nu er jeg ned i den. Fuck ham der, han dårligt til at smide C4, mand. Ja, og apropos, så kommer der nok også en vlog i weekenden, hvis alle går med til det. Lige face. Du er fucking dårlig internet til den der. Du er dårlig fucking. Du er altid dårlig internet. Nej, det er fucking bare på den her. Jeg ved ikke, hvad der sker på den her fucking fuckfish. Kan vi lige få lidt flere grimme ord? Beep! Men jeg er jo Hunter My Fox, så det er jo Tinson. Lige ryg. Du har knife, eller hvad? Det skal jeg lige se. Det bliver nødt til at lige se. Han knife efter mig 3 gange. Fik mig kun første gang. Eller tredje gang. Fuck, han er dårlig. Jeg kan ikke lide den sgu. Ja, og så tror jeg, vi siger tak til efter næste runde her. Så siger vi tak, fordi Lash han kan spille med mig. Så siger vi tak for det afsnit bagefter her lige om lidt. Det gør vi her om 6 minutter. Ja, jeg nåede det fucking lige. Lasse, har du fået et kill nu, eller hvad? Fuck, vi taber så stort, mand. Men vi kan have ham der flyveren der. Flyver. Yes, man. Jeg har 5 kills, hvorimod du har 2 eller sådan noget. Hvem? Han kommer til at dø. Au, for helvede, Kulan.
Det kom sådan. Ja, sådan der. Ej, fuck, han har jo skorpion. Det er jo umuligt at tæve en, der er skorpion. Fuck, nu er jeg drop, man. Jeg er dårlig lige nu. Det må I tage med, altså. Hvem spiller imod? Men i det mindste klipper jeg ikke lige så meget, som ham der fisk kan gøre. Det er røvirriterende. Man kan ikke engang få lov til at skyde os rundt. Hvorfor bliver man skudt på hele tiden? Nu jeg siger jo, det er lortespil. Man. Okay, Sune skal tage skrive på den der. Nå, vi lever. Sune skal bruge de her krammer i det er snu. Og så siger vi tak for i dag, folkens. Bye bye.